Dansk for tyrker, lektion 4. Neredeo Turjorsson, hvor bor du? Hvor bor du? Hvor bor du? Ben Vejle'de oturuyorum. Jeg bor i Vejle. Jeg bor i Vejle. Jeg bor i Vejle. Har du en varme? Har du en bil? Har du en bil? Har du en bil? Hayır, arabam yok. Nej, jeg har ikke en bil. Nej, jeg har ikke en bil. Nej, jeg har ikke en bil. Evet, arabam var. Ja, jeg har en bil. Ja, jeg har en bil. Ja, jeg har en bil. Araban nerede? Hvor er din bil? Hvor er din bil? Hvor er din bil? Araban burada. Min bil er her. Min bil er her. Min bil er her. Kaç yaşındasın? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Ben 25 yaşındayım. Jeg er 25 år gammel. Jeg er 25 år gammel. Jeg er 25 år gammel. Arkadaşım 22 yaşında. Min ven er 22 år gammel. Min ven er 22 år gammel. Min ven er 22 år gammel. Hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor i Vejle. Jeg bor i Vejle. Har du en bil? Har du en bil? Nej, jeg har ikke en bil. Nej, jeg har ikke en bil. Ja, jeg har en bil. Ja, jeg har en bil. Hvor er din bil? Hvor er din bil? Min bil er her. Min bil er her.
Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Jeg er 25 år gammel. Jeg er 25 år gammel. Min ven er 22 år gammel. Min ven er 22 år gammel.